Nå, hvem har du hørt det på hende, ikke også? Det var hende, der førte an i ølsøen i går. Vi skal have en tur. Ja, prøv lige at komme. Jeg skal nok lige være guide, så får du lige sådan en guided... Du holder fast her, og så skal du træde på den der først. Ja, så ligesom løbe i. Sætter du i gang. Jeg skal nok holde sig. Jeg hjælper dig lige lidt her, når du ender. Så får du lov at køre selv. Du gør det selv. Nej, det var fedt at få at vide. Og så skal du bare lige dreje. Det var da meget godt. Man sidder fint op, højt op. Hej. Så du have frisyr med på brænderne. Bruger den briller sådan en der egentlig? Ikke som udgangspunkt, nej. Okay. Nej, det kunne egentlig godt, den kunne godt trænge til det, fordi ja, det... den er faktisk meget, den er lidt nærsynet. Og nærtagende også, jo. Har I noget mod det? Noget med nærtagende? Der skal vi nok snakke med en optiker. Har I nogle briller